Ja, det er fandme, det er fordi julemåneden flyver afsted, når man spiller i rockband. Jeg har sådan set brugt en halv uge på at slæbe gear nu. Okay. Vi har 3 numre. Jeg har 3 numre. Så vi skal indspille. Med den blå boks. Med den fucking blå boks. Her der har vi alle vores bearinger preamps. Det er næsten kun bearinger. Og herude har vi køkkenet. Når man går forbi køkkenet, så kommer man ind til trommesættet, som er mærket op med hele den blå boks. 13 mikrofoner. Det lyder skide godt. Vi har en hel kande kaffe, vi har drukket. Vi startede klokken 2 i dag med at sætte trommer op, og lige nu der sidder vi bare og laver lyd. Det har vi gjort de sidste par timer. Det er bare drums. Det er kun drums. Så skal vi ind og spille bass bagefter. Eller jeg skal. Kasper, han tror, man skal have hovedet helt i mikrofonen, før det virker. Det er kæft. Det tror du? Kasper, han er sådan lidt dum. Det er klart, når Kasper ikke forstår så meget. Han er også bare trommeslager. I want, and I can't let you in. I dag, der skal ske det, at Det er lørdag i dag. vi har diskuteret lidt, om vi skal spille live-indspillinger, eller vi skal lave videre på de 3 numre, vi har lavet. Eller indspillet bund på. Og jeg tror lidt, det ender med, at vi skal til at spille guitar nu. Hvorfor er det? Det er tids guitar solo tid. Det har vi ventet på i mange uger. Vi er nogen, der har ventet rigtig meget. Nice! Jeg er assistant Rush Recorder. Så er jeg co-production mixer på Acoustic Synthesizer. Jeg er i gang med at lave drømmepop guitar. Og det er sådan set første gang, jeg har prøvet det. Er du sikker på, hvad det skal være? Skal vi finde på det først? Hvad for noget? Vi skal også have noget beskidt roast på, skal vi ikke, Bønne? Det skal vi. Det er rimelig beskidt. Hej! Hej! Det er aldrig bevidst at lave det. Det er noget, der er genialt. Nej, stop. Hold lidt bag. Hvad vil du lave? Det er sygt lave. Hvad sker der herovre ved computeren nu? Der bliver klippet i distret. Nej, det gør vi ikke. Var det ikke en kompressor, vi var ved at indstille der? Jo. Lige i det øjeblik der. Det var Gates. Det var Gates'ne. Er det ikke rigtigt, Kasper? Jo. Bare indspille med lort i dag. Det bliver lækkert. Det er sindssygt. Så det bliver en god dag at drikke gløgg. Og når man indspiller, så skal man altid huske, at man skal have gløgg. Bønne elsker gløgg. Har I en skeorm, så man kan øse gløgg op med egentlig? Jeg har en iPhone. Det er fra den blå boks. Den er... lad os lige... Wow.
udmærket. Nu er jeg blevet helt rytmisk forvirret. Nå, nu er det blevet... Hvad er det for en... Det er den 30. Er det ikke den 30. i dag? Jo. Nu er det blevet den 30. december. Og vi skal have gang i vores Blå Boks projekt part 2. Hvad skal der ske, Bønne? Vi skal lave live recordings af tre numre. Ja. Se. Og herovre, der har vi bassen. Og bassforstærkeren. Og den vender også den forkerte vej. Herovre, der har vi nogle mikrofoner. Så har vi brugt en af vores egne mikrofoner. Har vi kun brugt en af vores egne mikrofoner i alt? Hvor er resten af en Blå Boks? Den her, det er til Marstens vokal. Okay.